Med sit første mål i 2018 scorede Nikolaj Jørgensen i fejlende ord sejr på 2-1 over AZ Alkmaar søndag. Ajax slog Herenveen med 4-1. Nikolaj Jørgensen startede inden for hjemmeholdet i opgøret mod Æresdivisionens nummer 3 AZ Alkmaar, og der inden kampen var ubesejret i deres seneste 9 ligakampe. Feyenoord indtog inden kampen 5. pladsen i ligaen, men de forsvarende mestre havde hele 14 point op til dagens gæster og Europa League-kvalifikationspladsen med en sejr på Jørgensen og Co. Dog holdt sig godt inde i kampen om at komme i slutspillet om den sidste Europa League-plads. Og det skulle vise sig at blive en god dag for værterne, der fik rejst sig flot oven på sidste rundes nederlag til Breda. Efter en halv times spil var det nemlig Jean-Paul Boetius, der greb chancen et par meter uden for Alkmaar-feltet med et fladt skud ud langs venstre stolpen. 1-0 til Feyenoord. Et kvarter før tid ville Nikolaj Jørgensen også på tavlen. Steven Berghoved slag en stikning afsted i dybden, og Jørgensen timede sit løb fint, inden han vippede bolden ind over Alkmaar-keeper Marco Bizzo til 2-0. Det var danskerens første mål i 2018 og det 8. ligamål i sæson. AZ Alkmaar-spillerne gav ikke op uden kamp, men reduceringen kom først ind i kampens overtid. Her kastede Wout Weghorst sig akrobatisk ind i Theon Koopmanners indlæg og bankede bolden i netmaskerne til kampens resultat på 2-1. I Amsterdam vandt Ajax med hele 4-1 over Herenveen. Hos hjemmeholdet spillede både Lasse Schoen og Rasmus Nissen hele kampen, mens Daniel Høgh og Martin Hansen spillede hele kampen for gæsterne. Undervejs i opgøret hamrede Lasse Schoen bolden på overliggeren, men blev altså ikke målscorer søndag. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 5 dages gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til FD.